Og højre. Ja. Og så oven med. Og så klapper vi lige med. Ja. Det er godt. Jo. Du er for lækker, baby. Ja, du er nej. Hvordan skal man stå? Hey, hvad så? Ham Mathias, han er sgu en fin fyr. Charme, selvtillid og lækkert hår. Og det her er chiller og flækker hose. Mig og Mathias, vi er Nexus Bros. Nexus, baby! Vi er tilbage nu. Hop på din klub nu. Lad din røv gå sådan her. Lidt mere. Vi er tilbage nu. Hop på din klub. Jeg kan rigtig godt lide at kigge på fugle i skoven. Og lege. Hey, Dr. Pjuskebus, hey, Martin og Kitty. Hey, Dr. Pjuskebus, hey, Martin og Kitty. Jeg går og laver et forsøg eller to, og det er veldig spændende, kan du tro. Jeg glæder mig til at vise jer, hvad det er for dyr, jeg har lige her. Hey, Dr. Pjuskebus, hey, Martin og Kitty. Hey, Dr. Pjuskebus, hey. Hvad så, Lo, Hans? Vil du være med? Nej, jeg vil hellere være boldkælder. Ja, der er bare mave over. Lo, Hans, i bolden. Nej, Lo, Hans. Jeg bruger det meste af min tid her på biblioteket, eftersom bøgerne er min eneste ven. Håber I kunne lide de tøser. Hej, jeg hedder Inger-Lise. Jeg er Laurents mor. Vi stammer oprindeligt fra Frankrig. Hans far er dansker. Laurent og jeg har et meget tæt forhold til hinanden, efter han mistede sin far. Laurent og jeg sover sammen hver nat. Han ligger ved siden af mig, fordi han har ikke nogen venner. Så derfor håber jeg, at der er nogle af jer piger, som gerne vil have ham og give ham en chance. Okay, der er for mig. Ja, og så top bare. Hvad så, piger? Skal have en tur i dytten? Og der skulder til, skal du have dyt i bamsen. Vi mødes sgu tit her på pitten og hænger ud sammen med Brian. Får nogle bajer, nogle guns. Er der også altid noget, man har brug for? Eller noget så? Ja, det har han sgu.